Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det onsdag den 13. september 2023, og i dag der skal min kæreste og jeg til Berlin. Det skal vi blandt andet, fordi vi er blevet inviteret til et stort Coca-Cola-event i anledning af deres nye AI Limited Edition Coca-Cola. Jeg er jo ambassadør for Coca-Cola, hvilket er mega sygt, fordi det er et mega stort brand. Så vi skal til Berlin, og så fordi at vi har årsdag i morgen, så har vi valgt at tage endnu en overnatning dernede, så vi får sådan 2 overnatninger i Berlin, og det bliver bare hyggeligt. Så jeg tænkte, jeg ville vlogge vores tur til jer. Vi er på vej i lufthavnen nu, men jeg nåede lige at få noget ind ad døren, jeg godt lige vil vise jer. Jeg fik sådan en sej pakke her, Coca-Cola Creation. Og så er der den nye Coca-Cola her. Det ser så sejt ud. Og så har de lavet mig her, hvor de ligesom har givet en lille beskrivelse af selve colaen. Men jeg har smagt den i hvert fald. Det skal også lige siges, at jeg er ikke blevet bedt om at lave den her vlog eller noget. Jeg tænkte bare, at det kunne være hyggeligt at vlogge. Vi er ligesom bare blevet inviteret, så jeg skal nok lige sige reklame, men det er ikke noget, jeg er blevet bedt om at lave. Så ja, vi smutter den nye. Så skal vi afsted. Ja, endnu en rejse med dig. Simpelthen. Mm. Vi har pakket den her kuffert afsted til os. Klokken den er 13.44. Vi bliver hentet af Coca-Cola, så vi skal ud og finde sådan en skilt, hvor der står Coke Creations på. Så nu sidder vi lige og venter på vores kufferter. Båndet der er begyndt at trille, og vi er mega sultne. Jeg vil rigtig gerne have noget mad ASAP. Det ser godt ud. Vi er ankommet til Berlin nu, og vi er lige på vej ned for at få noget mad. Vi bliver hentet i lufthavnen, og så bliver vi kørt til vores hotel. Jeg er ved at dø af sult, som seriøst, så vi skynder os at finde noget mad. Og der lå sådan en burger et eller andet, 350 meter fra vores hotel, som hedder Burgermeister. Og det så nemlig ret godt ud, så der prøver vi lige at gå hen. Tilbage fra vores frokost, og jeg tænkte, at jeg vil vise jer vores hotelværelse. Her kommer man ind, så kan man se det her. Der er et flot stort spejl her, og så her er badeværelset. Ej, der er videre lidt sådan et rum med badekar og bruser og spejl. Umbar, hallo! Det er sådan, det er meget sejt det her. Hvad er der derinde? Nå, der er toilettet, så man kan få privatliv. Ej, her skal jeg lægge en glam makeup senere. Okay, vi ses. Og her er vores seng så. Dejligt hotelværelse. Det er vi glade for. Prøv lige at se, hvad der stod til os, da vi kom ind. Vi har fået sådan en velkomstseddel, og så en Coca-Cola Zero og en normal Coca-Cola. Så ja, nu er klokken blevet 15.26, og jeg tænker bare lige, at vi skal slappe af, fordi at det bliver en ret vild aften, har vi lidt hørt. Vi skal jo til sådan en kæmpe Coca-Cola-fest. Der er alt muligt sådan arrangeret, men vi ved ikke så meget. Og som I nok spottede lidt tidligere, så er jeg i gang med at læse Harry Potter. Vi har lige set alle filmene. Det ved jeg også, hvis I har set mine andre vlogs. Og nu vil jeg simpelthen læse bøgerne. Så jeg har fuldstændig slugt den her etter. Jeg har læst alt det her på en uge. Jeg mangler kun sådan meget få kapitler, og den er virkelig god. Så ja, lukkeren. Jeg hopper altså lige ind i vloggen, fordi det er blevet tid til et naked haul. Og den her gang, der har jeg altså også en rabatkode til jer, og den her gang, der giver den 30% til alle. Så I alle sammen kan spare 30% med min rabatkode, og her på YouTube er det MassenYT. Og min rabatkode MassenYT vil være gyldig i en uge. Så I har altså en hel uge til at bruge den her, og alle sammen vil også stå nede i beskrivelsesboksen. Der vil selvfølgelig også være links til alt, jeg viser jer. Jeg har også selv fået bestilt en masse lækkerier hjem, som jeg egentlig vil unboxe. Og så vil jeg lægge clips ind, hvor jeg har tingene på. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal få åbnet den her krabat. Det første, som jeg lige får øje på, det er den her æske. Og hernede gemmer sig der nogle sko. Og det er nogle stiletter. Høje hæle, selvom jeg aldrig går i høje hæle. Men jeg synes bare, at de her, de kunne et eller andet. De så virkelig seje ud. Som I kan se, ser de sådan her ud. Der er sådan en bælte hernede. Og så har de også sådan en spids tå. Jeg har mine i en størrelse 39. Så jeg bestilte et par jeans hjem. Og de her jeans, det har jeg faktisk allerede i forvejen. Men jeg kom til at bestille dem for store sidste gang. Og jeg elsker dem. Jeg kan jo rigtig godt lide, når mine jeans er sådan lidt oversized baggy i det. Og det er de her i sig selv, så jeg skulle ikke
ikke size op. Så dem har jeg altså en størrelse 38. Og det er sådan nogle helt normale hvide jeans, men de er sådan lidt lavtallet, eller sådan mid-waisted. De hedder også mid-waist loose jeans. Og det, der er den fede detalje ved de her, det er, at der er sådan nogle, ja, syninger her. Hvis I mangler nogle hvide jeans, der er sådan lidt baggy i det, så helt klart. Det begynder jo at blive efterår, selvom det har været så dejligt vejr her i september. Men jeg så den her grå strik derinde, og jeg synes bare virkelig, at det så sød ud. Også fordi selve materialet, det er sådan noget, der ikke er alt for tykt. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det her. Og den har jeg bestilt hjem i en størrelse small. Jeg håber i hvert fald, at den er dejlig lækker og flot. Så har jeg bestilt sådan en langarmet grå, sådan lidt basic bluse. Selve sådan the crew neck heroppe, den går sådan ud, og det så bare virkelig flot ud inde på modellen inde på siden. Ja, den glæder mig til at prøve. Så har jeg bestilt noget lidt spændende. Jeg har nemlig bestilt sådan en corset top. Den ser sådan her ud, og jeg ved godt, det ligner en helt vild sag. Men jeg synes bare, det kunne være sådan en flot byentop, eller sådan i hvert fald sådan en festtop. Den ser i hvert fald sygt sej ud, og jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den på. Jeg har bestilt den i en size small, så den ligesom sidder fittet til kroppen. Og så har den her flotte sådan bordeaux rød farve. Ej, den glæder mig så meget til at prøve. Jeg bestilte nemlig også en anden korset top hjem i sort. Det er bare sådan lidt anden format, fordi der er stoffet ikke sådan noget blonde noget. Der er stoffet sådan noget lidt, hvis jeg siger, badedragtstof. Forstår I, hvad jeg mener? Den har jeg også bestilt hjem i en size small, og den glæder jeg mig også virkelig meget til at prøve. Og det er også igen, man kan bruge den som sådan en byentop. Eller i hvert fald sådan en festtop. Så den glæder mig også sindssygt meget til at se, hvordan den ser ud. Jeg synes også, det er sejt, Nicky, der begyndte at lave sådan nogle her toppe. Sådan noget, der ikke er sådan helt vildt basic. Det kan jeg virkelig godt lide. Så har jeg bestilt et par cargo trousers. De her, de så så seje ud. De er sådan lidt parachute-agtige, fordi man kan sådan binde dem lidt ind her forneden. De er bare i sådan en grå farve, og jeg har dem i en størrelse 38. Så ja, virkelig fede bukser. Og jeg har faktisk også bestilt sådan en matchende jakke med, sådan en bomber jacket, der passer til. Det er bare sådan en grå jakke, og jeg synes seriøst, den ser så sej ud. Jeg elsker fittet på den. Jeg kan virkelig godt lide, når jakker lige går sådan lidt op i halsen. Det synes jeg bare ser sejt ud. Og så har den bare sådan en perfekt længde, og ja, jeg elsker alt ved den her. Jeg synes, det er mega fedt, at den også matcher til bukserne. Og jakken her, den har jeg også i en størrelse 36. Så har jeg bestilt en hvid t-shirt. Og det her, det er ikke deres basic t-shirt. Det her, det er deres oversize 3/4 sleeve tee. Så det vil sige, det er sådan en lidt mere oversized t-shirt, men jeg elsker virkelig t-shirts sådan inde på Naked, fordi de har ikke sådan en akavet lang længde, hvis I ved, hvad jeg mener. Og den her, den har jeg i en størrelse small. Så hvis du mangler nogle t-shirts, så kan jeg også helt klart anbefale Naked. Så har jeg bestilt en kjole. Den her kjole, den er virkelig bare perfekt til et eller andet arrangement. Jeg har den i en størrelse 38, og det er i den her grå farve. Og så har den sådan noget lidt tekstur på, så jeg ved ikke, om I kan se det her. Men det er en virkelig flot kjole, sådan en simpel kjole, som man lige kan dress up med et par støvler og en flot taske eller et eller andet. For eksempel, hvis man skal til en anden fødselsdag eller familiearrangement, der er lidt finere i det, eller sådan et eller andet. Så den synes jeg i hvert fald er mega sød. Og jeg har den i en størrelse 38. Det sidste, som jeg har at vise jer nu, det er et par mega fede grønne jeans. Jeg synes virkelig, at de her, de så så seje ud. Og det er deres low waist oversized denim. Og jeg har faktisk allerede de her i sådan en brun farve, og de sidder bare så godt. Så jeg var virkelig nødt til at også få dem hjem i den her grønne farve. Det er sådan en lidt lysegrøn farve, og jeg har altså bestilt dem i en størrelse 38, fordi jeg har erfaret efterhånden, at man faktisk ikke behøver at size op, hvis man gerne vil have det der lidt baggy look i Naked's ting. Så det er mega fedt, og jeg glæder mig virkelig til at prøve dem på. Jeg er sikker på, at det, I ser på skærmen lige nu, det ser mega sejt ud. Så det var egentlig alt, jeg havde bestilt denne gang. Jeg håber, at I fik lidt inspiration. Husk, at I kan bruge den her rabatkode MASSENYT. Den vil være gyldig i en uge fra i dag af. Der vil selvfølgelig være links til det hele nede i beskrivelseboksen. Og så har jeg ikke så meget mere at sige, end lad os egentlig bare hoppe tilbage i Berlin og hoppe tilbage i vloggen. Oh my god. Her kan jeg slet ikke stå. Her. Maybe. Alle. Okay, klokken er nu 18.48. Og jeg har fået gjort mig klar. Jeg sådan har også lavet mit hår, og jeg ved virkelig ikke, fordi jeg var også i bad. Og de har sådan noget Balmain shampoo og balsam her. Og jeg føler sådan, det er det, der virkelig har gjort mit hår blødt og lækkert. Men jeg tror også, det er fordi, at jeg virkelig plejer det godt. Oh my god, sådan jeg har fået så meget fyldigere hår, føler jeg. Fordi mit sådan slitte blev jo klippet af. Ej, jeg har altså allerede fået længere hår. Det kan jeg se. Hvordan kan det vokse så hurtigt? Jeg har bare haft et problem med det i flere år. Alt i alt, så ser det her look egentlig virkelig flot ud. Nå ja, og jeg tænkte lige, at jeg vil vise jer mit outfit. Okay, så der er lidt weird lys herude i den her gang. Men det her, det er mit outfit. Vi vidste altså ikke helt, hvad dresscode var, så jeg
fandt bare et eller andet i garderoben, jeg tænkte, jeg godt ville have på. For det første, så har jeg de her cowboy boots, som er fra Jodys. Det er deres model Emina, og jeg synes, den er så flot. Altså, wow. Så har jeg den her lille nederdel. Den har sådan rynke detaljer heromme. Og den er fra Envy. Og så har jeg den her mega flotte top, som er fra Guinness & Co. Jeg er rigtig meget med den på min Instagram story, og så rev i den væk. Så jeg tror faktisk, den er udsolgt. Men den er også bare virkelig, virkelig pæn. Og så ville jeg gerne have en taske, der ligesom matchede støvlerne, fordi så var det sådan, ja, gennemført. Og så fandt jeg den her sådan gamle taske, jeg har fra Nike. De er sådan fake krokodilleskin. Men den har i hvert fald samme farve som støvlerne. Ja. Nu der. Så går det. Det er fremragende. Fremragende lige frem. Fremragende. Er du snart klar, skat? Jeg tror. Det er der om 20 minutter. Ja. Og du er nøgen. Ja. Klokken den er blevet 21.34, og vi kommer tilbage på hotellet nu. Jeg ved ikke helt, hvad man sådan skulle forvente. Jeg tror måske, jeg troede, at det var noget, hvor der var sådan langbord og dinner og sådan noget. Fordi det plejer sådan Coca-Cola-events, eller det ved jeg i hvert fald, fordi Emilie Britting har engang været til et, og Melissa Benson har lige været til et. Men det her, det var mere sådan noget reception, lounge-agtigt, men det var stadig fedt. Så tak for invitationen, Coca-Cola. Men nu er vi tilbage på hotelværelset, og nu står den egentlig bare på afslapning. Jeg tænker måske, vi skal se en god film og sådan noget. Og så når vi står op i morgen, så har vi jo en hel dag i Berlin, så det glæder vi os til, og det var faktisk også der, vi har årsdag. Så jeg vil bare sige godnat herfra, og så ses vi i morgen. Godmorgen, fra Berlin. Godmorgen. Hvad er dato i dag? Den 14. september. Så det er torsdag den 14. september 2023, og vi har årsdag i dag. Yay! Woohoo! One year anniversary! Klokken, den er... Ej, man kan ikke se det her på kamera. Men what? Jeg kan godt se det i virkeligheden, men på kamera kan den ikke se. Men der står 9.28. Og Skjold sagde i sekundet, han vågnede, at nu skulle vi ned og morgenmad. Så du vågnede for 8 minutter siden. Der slår en øjne op. Du vil, og så i dag, der skal vi rundt i Berlin, og det glæder jeg mig faktisk rigtig meget til. Og lege lidt turister. Lege lidt turister! Tak for at bære mig herhen. Så sidder vi, vi skal afsted. Ja. Nå, men vi lige hoppet på gaden, og klokken er 11, og lige pludselig begynder alles telefoner, altså både Skjold og min telefon, og dem, der står ved busstoppestedet, og dem, der går forbi os bare og hyle helt vildt og vibrerer. Så vi tager den sådan op, og sådan, der står alt muligt wow nu, og sådan alt muligt på tysk. Det her er nødalarm, og vi bliver sådan lidt bange, fordi at vi ved ikke, hvad der sker. Ja, for det står på tysk, så vi forstår ikke lige helt noget. Og den bliver bare ved, og man kan høre alle, og sådan. Men det vil sige, at de har der også den der alarmdag i dag, den der, hvor de tester det. Og det er jo blevet sådan moderne, at det kommer ud på alle telefoner. Det gjorde det også der den første onsdag i maj, da det skete i Danmark. Men det er åbenbart i dag, det sker her. Og sådan nødtest. Nej, det er ikke sådan protest. Det er ikke en, der er faldet. Der ligger en, de tegner med kridt rundt om. Så okay, der bliver lige lidt sådan ud. For, også fordi man er jo i Tyskland, så det, jeg ved, vi vidste ikke lige helt. Skat, der er rødt. Men altså, folk går ikke i panik, så jeg tror ikke, der var noget specielt. Det var nok bare en test. Er det gode? Ja. First time trying a pretzel med kæse. Det er meget simpelt. Den smager godt. Mm, ja.
chokolade. Som er stærk. Den er god. Den er rigtig god. Og erdbeergum. Jordbær. Særsjøen. Særsjøen. Supergejl. Ved du godt, hvad det er? Ved du, hvad supergejl betyder? Jeg er ikke på noget tysk. Super lederlig. Men det kan man også godt sige, hvis det er bare sådan for lækkert-agtigt. Aha. Det er virkelig gået op for mig, hvor ekstremt gigantisk Berlin er. Lige nu så går vi i deres folkepark, og vi har lige været henne og få sådan lidt noget drik, og så har vi bare lige ligget lidt her i parken. Og det er faktisk, fordi vi har ventet lidt på, at der var sådan en rooftop-bar, som Skjold har snakket meget om. Han har nemlig været i Berlin, hvad, 6 gange nu? Og han har været der før, og han siger, at det er virkelig noget mega fedt noget. Og det åbnede først gang 16, så vi har lidt gået og ventet på, at det ville åbne. Og jeg er mega sulten nu, så jeg tænker også, at vi skal have os noget sådan sent frokost derhenne. Vi har også været sådan lidt, fordi vi vil gerne ud og spise i aften, fordi det er vores årsdag. Så nu fandt vi ud af, at man kunne komme op i TV Tower her i Berlin og spise. Og vi har fundet ud af, at de har to bord, eller et bord med to pladser til to ledige. Så det er mega lækkert, og det er nok der, vi skal op og spise i aften, hvilket jeg glæder mig sindssygt meget til. Men lige nu der er vi på vej ud af den her park og hen til det der rooftop bar. Hvad var det hed? Noget med klunker. Klunkerkranni. Klunkerkranni. Så det er der, vi er på vej hen nu. Ser det ikke skørt? Jo, Skjold siger, at en af de fedeste rooftop bars ligger lige her. Kan du huske hvor? Man skal bare lige gå igennem en dødsforladt parkeringsplads. Så sagde du, der var lidt Reffenvej Plunkergarten. Det er altså et lidt sjovt navn. Okay. Jeg havde aldrig fundet det her. Essen. Food. Spørgsmål, hvad vi skal sige. Jeg synes, det er nå, vi er kommet op på den her rooftop bar igen. Vi skulle lige have en døner. Og så spurgte jeg, om de havde Red Bulls, men det havde de ikke. Hun sagde, at de havde noget andet. Der også var en energy drink, og det er den her Biosish. Så jeg sagde, okay, can I get that with the vodka? Og så sagde hun, yeah. Og så sagde hun, at vi skulle drikke lidt op. Så vi drak den sådan hertil, og så fyldte hun vodka i resten. Og nu skal jeg smage den. Jeg knækker mig. Hvad siger du? Skjold, smag min. Men det gider jeg da ude, ikke? Det gider du godt. Ja. Men det er også fordi, det der Biosish, det smager forfærdeligt til at starte med. Det smager sådan noget øko-æblejuice, som ikke er æblejuice, som er sådan noget, det ved jeg ikke. Det er Martin, baby. Ja, men jeg føler også, det er sådan lidt hippie sted her. Det lyder som den mest tørre københavner. Det er sådan noget biofis, jeg ved ikke, hvad det er rigtig hyggeligt sted. Vil du have sådan håndsprit? Det vil jeg da vildt gerne have. Boys, gør det. Det smager simpelthen for ulækkert. Hvorfor er det som om, der sker en eller anden kemisk reaktion, når man putter den her ned i? Ja, det er godt spørgsmål. Nej. Skjolde har sgu hentet øl. Hvilken tog du? Bare tog den pilsner. Det var det eneste, vi havde. Man kan se TV-tårnet herfra, og det er lidt vildt, fordi vi skal op og spise i det til aften. Jeg tænker, vi både skal have sådan noget forret, middag, nej, hvad hedder det? Forret, hovedret og dessert. Nu er det blevet tid til, at vi skal i fotobox. Nå, no, de har lige taget nogle billeder. Super. Okay, kom. Vær med. Ej, hvor er de gode. Nå, Skjolde, hvor er de gode. Det er bare det samme. Vi satte os i en bus på vej hjem til hotel, så det er lidt sjovt. Vi skal være her i 20 minutter, men vi er okay, vi rykkede lige plads, fordi der var meget varmt. Men vi er på vej hjem til hotellet, og der er en bus, der kørte sådan direkte fra, hvor vi var. Ej, og vi fik nogle sygt fede photobooth-billeder. Prøv lige at overveje dem. De er sådan lidt vintage i det, og man kunne få dem der, hvor vi var. Det var vildt sejt. Men vi skal i hvert fald spise om lidt over en time, og det glæder mig også til. Wow. Tænk, vi skal derop og spise. To gange. Nej, det er 360 grader rundt. Og ja, det drejer rundt imens. Nu skal vi op til restauranten i TV-tårnet. Det bliver sjovt. Meget. Dort können Sie die Aussicht auch bei einem Getränk an unserer Bar genießen. Please leave the elevator to the right. We wish you a pleasant stay. Wow. Vi er kommet op nu, og det er så vildt. Virkelig vild udsigt. Vi har fået bord nummer 20, så det er det, vi skal finde. Vi har fået sådan en lille papir. Men er det der ikke bord nummer 20? Man kan godt mærke, at den snurrer rundt. Den snurrer vi der lidt rundt. Ej. Så sidder man fordybet i en snak, og så kigger man ud.
så er der en helt anden udsigt. Nu sidder vi ved restauranten, og det er mega fedt faktisk. Det er faktisk ikke så dyrt, men det er heller ikke sådan helt vildt fine dining. Altså for eksempel, der er ikke du på bordet, og det er bare fordi, det lyder som om, at det er sådan noget helt vildt dyrt, fint noget at komme herop og spise, men det er ikke mit indtryk. Priserne er helt sådan fair. Men vi har bestilt en forret og en hovedret og en dessert. Men det er lidt sjovt, at vi sådan drejer rundt, for jeg kan allerede se, at vi har en ny udsigt inden fra, da vi startede med at sidde her. Men vi har i hvert fald bestilt vores tre retter, og jeg glæder mig til at smage dem. Vi har fået starter, og jeg har bestilt en tartar, og Skjold har bestilt noget goat cheese. Det er noget givet også. Ja. Jeg plager til bloggen. Jeg må nok være ærlig. Det er nok noget af det værste, jeg har smagt. Ej, okay. Nå, men man får sådan to stykker rugbrød med her, ikke? Det her er det tørreste, hårdeste stykke rugbrød, jeg nogensinde har kendt til. Den her tartar, den ser og smager fake ud, som om det ikke er et ægte tartarkød. Det har heller ikke konsistensen til det. Det er sådan helt grynet, og sådan som om, og det smager ikke, det smager ikke. Det smager vildt, at det ikke er tartar. Men deres vand smager godt. Ja, okay. Skjolds salat smager også hæsligt, og han har fået sådan en tør bolle. Osten er dog meget god. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede, det her ville være lidt mere fancy. Det her, jeg er lige glad, det er i hvert fald ikke tartar. Det er et eller andet fake noget. Det er jo et kød, det her. Jeg troede, det ville være et fancy sted. Jeg går bare blive meget op i sådan noget kvalitet, så han er ligesom med restauranter og sådan noget. Nu har vi fået vores hovedret. Jeg har bestilt en entrecôte, og Skjold har bestilt noget laks. Okay, nu smager vi det her. Der er nogle stykker salat på hovedet. Den er okay mør, men man kan smage, den er billig, hvis man mener. Ligesom hvis man køber en eller anden steak i sin Fakta og laver den derhjemme på panden, og man kan ikke finde ud af at lave den agtigt. Hvad så du? Bare en kartoffel med creme fraiche. Det er desværre ikke særlig anbefalelsesværdigt, det her, synes jeg. Men nu har vi kun en dessert tilbage, så jeg håber, at den er okay. Jeg vil i hvert fald ikke spise mere af min mad. Altså, jeg er faktisk mæt, men også fordi, jeg synes bare ikke, det smager særlig godt. Så du, hvordan hun stillede det ned? Hun stillede det oven i hinanden. Nå, så det her, det er en cheesecake. Og det her, det er det der lemon noget. Nå. Taste-test. Taste-test. Den har i hvert fald stået nogle par dage, den her. Ej, det er ikke for ondt. Men det, jeg var ærlig jo. Ej, Skjold, prøv. Den der kiksebund, den er det jo. Prøv smag. Ej, jeg er i chok. Ej, Skjold, man kan se på den, at den har stået den har i den der. Den har fået sådan en kedelig overflade. Ja, den har fået sådan en kedelig overflade. Den ligesom oxideret, rynken, gullig overflade. Ja, jeg har fundet rynken, gullig overflade. Tør og rynken med gullig. Det her, det er sådan en ren stykke gummi. Den her kiksebund, den er slet ikke særlig sådan crispy eller sådan kikset i det. Ej, jeg ved ikke. Ja, den er helt melet og blød. Det er faktisk nogle meget gode jordbær. De smager som danske jordbær. Nå, det var lidt ærgerligt. Ej, jeg gider ikke sådan spilde mine kalorier på det her. Nå, vi har lige været oppe at spise, og jeg vil bare gerne lige være ærlig over for jer, men jeg vil ikke influere andre i at tage det op, fordi at hold kæft, det var tarveligt, for at sige det mildt. Altså virkelig ikke for at være en drama queen, men det var i hvert fald virkelig ikke særlig godt. Og den der kage til sidst, bare lige for at give sådan en lille forståelse af, hvad, det sådan, hvad der skete, så kostede sådan en der dessert, som var det der stykke kage med det der jordbær ved siden af, fordi det var en strawberry cheesecake, 80 kroner. Og det var seriøst det mest tarvelige stykke kage, jeg har aldrig oplevet. Man kunne se, det havde stået i lang tid, og det var helt tørt og sådan fuldstændig forfærdeligt. Gul, der skaldede på toppen af. Det var sådan gummiagtigt på toppen, fordi det havde stået der og oxideret, som du så fint sagde. Vi troede lidt, det var noget andet. Det var det så ikke. Lidt øv, da det var sådan vores årsdag, og vi troede, at vi skulle ud og spise fint og lækkert, men ja. Det gode er, at der var sindssygt god service, fordi da tjeneren spurgte, hvordan det var, så var vi lige ærlige. Altså ikke så ærlige, som jeg overfor jer, men vi var sådan, nej, vi synes ikke, det var så godt. Og så endte han faktisk med at fjerne både min entrecôte og den der cheesecake, fordi det var det, vi sådan havde spist mindst af, havde han lagt mærke til. Så der sparede vi alligevel lige sådan, hvad, 38 euro eller sådan noget? I alt mere. Ja, mere. Vi sparede i hvert fald en del penge på det, hvilket var veltrængt, eller hvad man siger. Men nu er klokken 10, så vi skal egentlig bare hjem på vores hotelværelse. Og så tænker jeg bare, at vi ses igen i morgen. Godnat! Godmorgen, guys. I dag er det fredag den 15. september 2023, og vi har haft en dejlig nattesøvn her sidste nat i Berlin. Og klokken den er nu 12 præcis, og vi har lige tjekket ud. Vi skal først flyve klokken 9:15 i aften, så vi har også en hel dag i dag næsten. Og vi må lægge vores kuffert her, så vi ligesom kan gå ud og explore Berlin. Men lige nu sidder vi bare lige i lobbyen, fordi Skjold skal lige lave noget på sin
computer. Så kan jeg, hvor lang tid tager det? Kan jeg ikke læse et kapitel i min Harry Potter bog? Okay, så jeg læser lige et kapitel, og så skal vi ud i Berlin. Vi vil lige H&M, hvor Skjold faktisk fandt en mega fed efterårsjakke. Den er sådan lidt brun i det, og så ser den bare rigtig classy flot ud. Og så spottede han den her kæmpe luftballon. Men der står, at we're closed because it's too windy, especially in 150 meter height. Desværre. Desværre. Og hvad var det så, du sagde? Nej, nej, nej. Den er lukket. Vi har restet med det hele. Har du stadig nogle kontanter? Jeg har 6 euro. Det må da ikke koste så meget. Okay, det de koster 3,80. Der er kæmpe hotdog for 2 her. Okay, vi havde lige nok kontanter til en normal hotdog, og så har vi fået en kæmpe hotdog. Det var lige, hvad der var kontanter til. Yeah. Action. Det er fedt, hvor der er Coca-Cola i baggrunden også. Ja, sikkert. Skål. Der er nogen, der protesterer det her, så vi skal lige se, hvad der foregår. Er det ikke sådan noget kommunistisk noget? Skal jeg prøve at se tegnene? Hvad er det, der står? Et eller revolution? En der klimapolitik? Hvad? Jeg tror, vi skal ikke have for, fordi jeg måtte med en H&M-pose. Berlin er vitterligt gigantisk. Vi er et sted, hvor der er en masse sådan meget flotte gamle bygninger. Hej, smukke. Og her er der lige en katedral. Og her er der også en katedral. Nej, hvad hedder det, katte? Katedral. Katedral. Meget pæn. Nu er vi ved et område. Nu er vi ved et område, min mor har anbefalet os. Det hedder Hackeschermarkt. Og der burde være sådan nogle butikker og lidt caféer og sådan noget. Wasser. Zwei Wasser. Vi er lige gået ind i Carhartt, og jeg synes, vi har fundet nogle mega fede items herinde. Jeg føler, det er sådan nogle, man aldrig kan finde. Der er både de her sådan stribede bukser. De ser mega seje ud. Så har den det her hjerte. Jeg ved bare ikke, hvad størrelse jeg er, så jeg har sådan en masse størrelser og sådan forskellige farver ind. Så har jeg fundet mine meget populære Montana-bukser i sort. Det kunne også bare være sindssygt flot. Og så har jeg fundet nogle jeans. Nogle hvide jeans, hvor der er sådan en sort mærke om, og dem skal jeg også lige prøve. Men de her, de er faktisk mega fede. Det her, det er sådan Montana-bukserne, og de er bare mega fede, synes jeg. De andre har en størrelse medium, men de her, jeg prøvede lige en størrelse small, og det synes jeg faktisk passer ret godt. Det her, det var de første bukser, jeg prøvede, men det her, det var i drengemodellen, og så er det en størrelse small. Så de sidder faktisk også rigtig flot, sådan baggy, men man kan godt mærke, den drenge størrelse, fordi de er alt for lange her foran, jeg ved ikke lige. Jeg prøvede også lige de beige her, men de er ret højtallede, og det kan jeg ikke så godt lide. Især ikke, når den sådan er over navnen, så synes jeg, det bliver for højtallede. Men de er mega flotte, hvis bare ikke de var så højtallede, så havde jeg altså også taget dem her. Jeg køber de her to bukser. Altså de her og de her Montana jeans. Dem her har jeg en sort til small, og dem her har jeg en waist 27. Vi har lige sat os med en døner. Du vil sætte med falafel. Til en franskbrød næsten. Prøv at tage en bid. Jeg elsker bare falafel. Så jeg vidste ikke helt, at jeg ville shoppe så meget, men nu har jeg altså også lige været i Birkenstock. Birkenstock. Ikke Birkenstock. Og der købte jeg de der Boston-sko. Jeg synes bare, de er ret fede. Min bror har dem også og sådan noget. Så ja, jeg fik dem også 200 kroner billigere end i Danmark her i Berlin. Så jeg synes bare, okay, nu har jeg kigget på dem i lang tid, og de er bare sådan hele tiden udsolgt i Danmark. Og de var derinde, og de havde fuld lager. Så jeg tænkte bare, okay, så køber jeg dem her. Vi er lige sat os på en café, der hedder Café Mitte. Og fordi den der cheesecake i går var så elendig og uspiselig, så har vi altså bestilt et stykke cheesecake. Mit fruit. Og du har fået en, lad mig gætte, flat white. Nej. Cappuccino. Nej. Caffè latte. Nej. Nej. Americano. Ja. Nå, det ligner ikke en americano. Jo. Ah, ja, det kan jeg godt se. Nå, hvor? Er den bedre end den i går? Ja. Jeg har i virkelig lang tid overvejet sådan at prøve at starte med at lære at hækle. Så nu har jeg simpelthen taget chancen. Jeg har været inde i den her butik, Nit. Det er den her. Så har jeg købt sådan 2 ruller garn her. Sådan noget cotton garn og nogle hæklenåle. Eller hvad det hedder. Fordi jeg vil gerne prøve at lave min egen hue. Det synes jeg er sådan lidt cute med sådan en hæklet hue. Så det er bare hjem og se nogle YouTube tutorials. Men sagen er, den er klokken 17.56. Og vi skal faktisk tilbage til hotellet, fordi vi skal hente vores ting. Og så skal vi køre ud i lufthavnen, så vi kan være der. Vi er kommet ud i lufthavnen nu.
og vi har faktisk virkelig god tid. Klokken den er, ja, der er i hvert fald over 2 timer, til vi skal flyve, så sådan, vi har masser af tid. Jeg tror endda, der er 2,5 timer, til vi skal flyve. Så vi har lige fået lagt vores shopping-ting ned i kufferten. Min nye Birkenstocks. Ej, jeg synes, de er virkelig fede. Jeg har virkelig gerne vil have dem i lang tid, men de er bare altid udsolgt i Danmark. Og mine nye bukser, og mit nye garn. Vi har checket ind online, så vi skal egentlig bare give vores bagage. Klokken den er 7:45, og vi er kommet igennem security. Det er også mega mærkeligt, fordi security var der en eller anden mega sur dame. Vi havde sådan lagt vores ting op i de der bakker, og så skal man jo bare lige rulle dem hen på båndet, så de kan rulle igennem den der scanner. Så havde vi sat dem op, og scanneren havde så puttet dem ud på de der rulledimser. Hvad hedder det? Rullebåndet. Kasser. Rullebånd. Ja, han havde puttet kasserne ud på rullebåndet for at ligesom rulle dem videre. Fordi det plejer man at gøre, agtigt. Så var der en dame, der kom hen til ham og blev mega sur og sagde et eller andet på tysk. Og så sagde han, excuse me. Og så sagde hun, this is my job, not yours. Hvor? Sådan, okay. Hvor skulle vi vide det fra, at hun ville rulle dem afsted? Jeg synes bare, det er god tid at skubbe dem videre. Ja, ja. Så det er bare stort to pladsen. Og så at vi andre kunne komme til. Så det var lidt underligt. Men nu kom vi igennem, og der er ikke så meget her i Berlin Lufthavn, men vi har fundet et sted, der er ved at lukke, men de kunne lige lave 2 kyllingeburger til os, som så ret gode ud, så det har vi lige bestilt. Vi har fået vores burger. Den ser slet ikke dum ud. Ikke lige tage af, hvordan jeg ser ud lige nu. Jeg sådan har spraytan på, og jeg har ikke skyllet af endnu. Men jeg vil egentlig bare afslutte den her vlog. Måske lagde jeg mærke til det, men til slut i vloggen, der var der sådan mega dårlig kvalitet. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Det lagde jeg bare lige mærke til. Så jeg har lige været inde og pille lidt ved mit kamera og nulstille alle indstillingerne. Og så nu virker det igen. Altså kvaliteten er back on track. Men det må jeg bare lige undskylde. Det var totalt mærkeligt. Jeg tror, det har trykket på et eller andet, den ikke skulle trykkes på. Men vi kommer tilbage i Danmark igen. Jeg glemte bare at filme en afslutning. Så det er egentlig bare det, jeg vil lave nu. Husk, at jeg også har den her rabatkode til Naked. Det er alt sammen ved at stå i beskrivelseboksen. Og hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv Berlin. Det vil jeg gerne takke dig for, så derfor vil jeg også like react i din kommentar. Hvis du ikke abonnerer på mig i forvejen, så husk, at du kan gå ned og gøre det. Og så har jeg ikke så meget mere at sige, end at jeg håber, at vi ses på næste mandag, og selvfølgelig i alle mulige fremtidsvideoer. Hej hej!